det der med at give en stemme væk til en, og det er jo det, vi gør. Jeg tager min stemme og giver den til et menneske, som skal tale for mig i 4 år. Og det er jo en tillidssag. Det der med tilliden til hinanden, det synes jeg jo er noget, vi skal have genskabt. Jeg synes, jeg hører alt for mange, der tager afstand til politik, eller taler politikere ned. Men jeg tror i virkeligheden, vi ville, hvis vi begyndte at lytte efter, eller hvis folk fik lov til at tale ud, så tror jeg faktisk, vi ville få en eller anden form for gensidig tillid, for det er jo det, der skal til. Det er jo ikke kun vælgere, der skal have tillid til politikere, det er jo også politikere, der skal have tillid til borgerne. Og det sidste synes jeg også mangler. Fordi vi kigger på borgerne som sådan nogle Excel-ark. Vi spørger Gallup, hvad de mener, i stedet for at tale med nogen.